Nu vil jeg lige vise jer, hvad jeg har lavet. Ja. Jeg har simpelthen købt vaskepulver. Så har jeg vasket tøj her. Skrub, skrub, skrub. Ups. Og så er det hængt op her. Fordi når man er evakueret, så har man jo ikke så meget tøj med. Så må man jo vaske noget tøj. Så det har jeg gjort. Jeg kan lige se La Huerta, som er den by, vi bor i. Det er rigtig mexikanerby. Så